Energicenter Nord er en af de førende projektudviklere i Danmark inden for udvikling af vindmølleprojekter. Direktør og ejer Mads Skaarup Villadsen opstillede de første vindmøller i 1986. Og med vores mangeårige erfaring og store faglighed varetager vi alle aspekter af et vindmølleprojekt. Vi arbejder blandt andet med identificering af placeringer, udarbejdelse af planlægningsgrundlag, myndighedsbehandling, infrastruktur og opstilling. Vi har etableret et solidt samarbejde med en række kompetente konsulenter, som inddrages undervejs i processen. Vi har foreløbigt rejst 75 vindmøller i Danmark. En af disse vindmøller kan producere strøm nok til flere tusinde husstandes årlige forbrug. Inden for de senere år har vi udvidet forretningen til udlandet, hvor vi arbejder på at finde attraktive steder til opstilling af vindmøller. Vi ønsker at betjene vores kunder og samarbejdspartnere på bedst tænkelig vis, og samtidig levere stærke, konkurrencedygtige og vedvarende energiløsninger. Energicenter Nord, din partner i medvind.